La Glace er jo grundlagt i 1870, og La Glace betød isen. La Glace var faktisk en af de første steder i København, der fremstillede is, og dengang havde man ikke strøm, så der kølede man isen ned på store isblokke, som man huggede ud, tilsatte salt, så det frigav kulde, og så drejede man isen. Vi sørger for at holde det gode håndværk i hævd, og en af vores fineste opgaver er jo at lave for eksempel sportskagen lige så god, som den var i går, som den var i sidste uge, som den var for 20 år siden. Og ud fra de mange traditioner, der ligger her i firmaet, så bygger vi jo videre på en del af dem, laver nye tiltag og sørger for at udvikle firmaet med gode råvarer og godt håndværk. Jeg har lavet et sommertillæg til Ud og Hjemme, og det har været rigtig svært, fordi der findes jo så mange rigtig gode sommeropskrifter. Opskrifterne er baseret på, at man i princippet bare kan gå i gang med det samme. De fleste har en paletkniv. Der er også rigtig mange, der har en ismaskine i vore dage. Man skal selvfølgelig sørge for, at man har de forskellige ingredienser, og så er det ellers bare at gå i gang. Det er ikke svært at fremstille kagerne fra opskrifttillægget, men med alt bagværk og for den sags skyld også inden for madlavning, så skal man jo lige øve sig nogle gange og have lidt rutine i de forskellige ting. Og der kan jeg jo kun anbefale, at man øver sig alt det, man kan. Et godt råd til læserne vil være at springe ud i det, lad være at tøv, orden og renlighed frem for alt, og så tager det stille og roligt, lad være stress, brug den tid, der står i opskriften, at man skal anvende, så får man det bedste resultat. Jeg er også tilbøjelig til at anbefale, at man bruger opskrifterne kreativt. Man behøver ikke nødvendigvis at tage alt, hvad der står i en opskrift, brug de forskellige elementer og finde selv på noget. Og man skal hele tiden både have hjertet og hjernen med.